over det igen. Kæft, det bliver en kedelig video. Så skal jeg være over hele dagen. Jeg har kun gået 1 minut, eller 48 sekunder. Skal vi se et klip? Jeg ses! What the fuck? Mini dagligbrød. Jeg tror, vi skal have noget... Ja. Det her, vi skal... Ja. Og det er her, vi fik idéen til vores Survive the Village Life. Men vi har ikke taget kul endnu. Kul. Hey, vil du have noget? Hvad? Vil du have noget? Nej. Vil du ikke? Okay. Så har jeg bare lidt kul. No sugar. Sukkerfri. Nej. What? Fuck, hvor klamt. Altså, jeg har en så meget med bussen pakke. Nej, vi skal jo i bussen. Vi skal over i kassen. Altså, 1000 Red Bull. Ja. Altså 1000 Red Bull eller et kamera. Ja. Jeg kunne tænke mig et GoPro. Ja, hvis det var et GoPro, så er det sikkert et kamera. Hvis det var sådan noget værd lort, så gider jeg ikke. Ja, endelig. Kæft, det tog lang tid, mand. Men den er bus, vi skal med. Hvad? Den er bus, vi skal med. Det tror jeg ikke. Det ville være noget, hvis det var den bus, vi skulle med. Det ville være noget, hvis det var den bus, vi skulle med. Hey, skal vi tage lov på det og video? Skal vi tage lov på det og video? Vi har lige fundet ud af, at Alex ikke er i skole i dag. Fuck, hvor nederen. Hvad fuck er det der? Så vi venter på bussen lige nu. Ja. Selvfølgelig så godt. Så. Det var det. Og det du han har ikke det der foran. Klar, det bliver så stedet. Shit, det er godt at filme. Og så ikke altså. Det smager godt. Og vi må ikke kylde andre. Vi må ikke fylde andre. Fuck! Jeg hældte ud over mig selv. Jeg har pisset bukserne. Nej, jeg skulle hælde ud over mig selv. Du har pisset bukserne. Jeg er også det. Nu er vi i bussen. Ja.
Jeff! Hjalte. Ja, også. Ja, også. Det er næsten det samme. Peter. Og en Red Bull. Gevinger. Pokémon-kort. Og flere Pokémon-kort. Fucking hele Marvel, man! Kæft, jeg ved det. Vi skal lige ind til Tjerno. Hvordan man tegner en... Hvordan man tegner Clara. Okay, først. Ej, hvordan man tegner Peter. Vores lærer, matematiklærer. Okay, først gør man sådan her, og så ørerne her. Og sådan her. Så gør man sådan her. Så gør man sådan her. Så kommer ørerne igen her. Og så kommer det der. Så håret det kommer her. Og så sådan der. Og så kommer det. Der mangler ligesom et eller andet derhjemme i den. Og så kommer det sådan der. Og så. Ja, okay. Og så kommer øjnene her. Jeg synes, de er meget høje, dem der. Du er rimelig. Du har sådan rimelig små øjne og en mega stor pande. Den bliver større og større. Og så ja, altså. Så en dag så fortsætter den helt om her. Det ligner Thomas Blackman. Og så Hvis du vil bede dig, altså. Det er også risikere, at det kommer helt af sig selv. Hvis panden den fortsætter hele vejen her. Det værste er, at det ligner faktisk Peter. Hvorfor så det der øre omvendt? aner det ikke. Okay. Han tegner det. Det er min kunst. Kunst på hvad? Over i naturteknik. Vi skal ikke tage planterne med. Det er det Peter. Vi mangler skægget. De er så fuld af skæg. Han har da heller ikke nogen særlig stor lyst. Simas og Peter, I skal ikke tage planterne med over i kælderen. Jamen, vores... Ej, så meget skæg han. Er den afgået ved døden? Nej, vi kommer til at knække den. Bingo. Han skal have øjenbryn. Peter, indtil videre har du kun et øjenbryn. Nej, helt seriøst. Jamen, Peter har der monobryn. Du skal huske at tegne det der. Jeg har et øjne. Ja, det er rigtigt. Har han? Jeg kigger på ham. Ja. Han lige lort. Ej, men jeg bliver Han så også skæg helt heroppe. Han skal ikke derop. Okay, det kommer med på Ligesom min video. storebror. Det kommer med på video. Og så har han altid stribet trøje på. Fuck, han er på vores matematiktest. Det har han gået til dag. Jo, han er hele tiden sådan trøjen på. Og det her, det er hans mand. Stribet og striber. Ej, han skal være lidt tyk. Han bliver altså også tykkere i striber. Ja. Og så skal han også lige have hænder, og det her, det er hans arm, og så det er hans hænder, og Fuck, det lugter et eller andet med. Jeg kan spise noget af det. Det er ikke det. Hvad laver du? Det er ikke mig, der styrer det lige nu. Godt. altså, Det er hans hænder. Det er ikke det. Jeg tror ikke, du skal lave Draw My Life. Hallo, der er altså også lige en lille detalje. Han har altid sådan en trøje, der er bundet her. hej. Ja, hans sweater, den er altid bundet. Ej, hvor flot, Liva. Ja. Nå, vi skal gå ud, og så kommer der en anden sur gårdvagt ved siden af. Peter, det ødelagde virkelig din tegning, hva'? Ja, det er så dårligt. Okay, nu skal vi lave noget drop for mig. Okay, jeg er klar. Klip. Vi klipper. Klip. Hvad laver I? Action film. Action. Ja. Action! Ja!
Okay. Okay, klar. Woo! Ah, fuck! Det er så dumt. Ja, nu kommer alpinerne. Ah, fuck! Er du ikke nået længere endnu? Nej. Change the battery pack. What? Oh! Lord! Der er ikke mere batteri på. Det er koldt, ikke også? Hej mor! Det er faktisk en 5-panel. Men altså... Hallo, det går stadigvæk ondt i min tær. Det er koldt! Lad være med at tatovere Peter! De tatoverer Peter. Ej, Trine! Peter, lav knallerten på hende. Nå, lav du et spagat, Magnus. Mit lort. Tror ikke, du kan smadre et kamera, kan man? Helt seriøst, vi må spørge Birgitte, om vi kan få en dankortsmaskine over. Hey Peter, du bliver kaldt. Hej Peter. Hej Peter. Peter, han er din far. Ved du også, hvad jeg hedder? Hvad, mand? Jeg har sgu da også gået over børn. Nå, så er det ikke din far. Oh my god. Vel, var det dig, der sang? Nej, altså det. Jeg havde faktisk lyst hår i børnehaven. Hvad er du, Clara? Og Karoline. Clara, hvad hedder jeg? Der sker fucking lort her. Jo, lad mig lige prøve, okay? Okay. Jeg har givet dig en pizza. Clara Hollænder hedder du. Jeg har givet dig en pizza. Simpelthen så ikke. For helvede, mand! Gør det! Bingo! Gør det! Kom i kap! Gør det! Hey, kan du lige tage den på? Lige tage den. Jeg er rigtig! Ej, jeg synes lige over til ham der mærken. Okay. Okay, gør mig lidt, Bingo. Den tager vi, når vi... Jeg filmer, hvor du løber. Hvad? Filmer du? Ja. Filmer, du løber. Ja, hvornår? Vi skal lige finde Trine. Okay. Okay, her, du film. Jeg giver kameraet til Bingo. Du. Hold kæft, hvor er det koldt, mand! Det er alt for langt. Han kommer! Peter, så siger du bare, hej, hvad med du? Ja, du hedder Peter. Jeg vidste ikke, det var ikke før. Jeg ved sgu da heller ikke, hvem det er. Jo,